så? Hvad så? Ja, vi sidder her og spiller lidt Counter-Strike. Uh. Nu er jeg død igen. Ja, det var meget godt, men det er jo ikke særlig godt, de ikke kan høre dig. Jeg skal godt nok sige, ja. Flodetten der aber richtig hardcore hätten der gegeben. An den No-Scope. Engelsk og tysk. Det er han også. Endda. Ham der, han er pisse irriterende. Ja, nu er han kigger op på mig nu. Og, ja. Okay, jeg skriver lige redie på grund af det. Spøgelse, det er det, jeg lige har skrevet, det der. Bare uden udråbstegn. Redie. Jeg skrev redie. Nej, det er ikke det. D-R-I-R-D-I-E udråbstegn. Men først skal der være udråbstegn. Nej. Guys, I tell you, we kill them all. Hvis I skal have det nu, så er det Mester Mus, okay? What? Nej. Og grund af det er bare det, som der er følelsen af, men bare ikke ved, hvad man gør. This is easy. We kill them, and then we go home. At det Flosje bliver de også hurtigt hæslig orange. Og han er med i den der gruppe, der er Myton. What? Lol. Det hedder Myth. Skyd dog knappen og kom ud. Ja. We must move. På grund af at du ikke spiller Counter-Strike Source Surf. Jeg kan godt spille Surf i Counter-Strike Source, hvis du egentlig ikke vidste det. Men han spawn camper. Eller whatever han nu gør. Han er fra Danmark. Han er fra Danmark, der står DK til slutningen af hans navn. DK er forkortelse for Danmark.
Jamen ham der, jeg synes også, at han snyder lidt. På grund af, at jeg knifede ham bagved, og så kunne han bare lige vende som lige pludselig, og så dræbte han mig. Jeg synes, han snyder lidt, faktisk. Jeg synes, han... Ja, det gjorde han. Hvorfor han... Nej, det er... Go. Counter-terrorists win. Oliver, hvor det er han? Conexione miche. Nej. Oh, Alte, insomno. Insomnio, okay. insomnio. Insomnio. How's your name so coloring? Okay, 1 second. Let's go, my brothers. Men det var på grund af, at du ikke er blevet særlig... Det var på grund af... har du glemt, at du ikke har spillet? Så ændrer du i din musse... Og jeg var tæt på at knife en helt vildt. Jeg havde ikke sat den til call. What? Hvor er du hen, når du er død? Fucking sprayer. Ja. Nej, jeg kan godt lide den her. Hvor hen? Og der skulle bare surfe hen. We will make them regret this day. Also, fuck your mom, you motherfucker. I'm gonna tell Vortex to ban you. I'm gonna tell Vortex to ban you. You're gonna be banned, you motherfucker. Jo. Ja. That motherfucker. The Ed. Go suck your mom's tit. Du skal holde den der tast, så du kan se spillerne, og så bruger du piletasterne til at gå ned, og så finder du ham, som du gerne vil mute, ikke? Og så når du har fundet, så går der en lille streg ned, ikke? Og når du har fundet ham, så trykker du bare acceptere, og så går du og finder noget. En ting. Your name?